I denne video vil vi stifte bekendtskab med C-Scalp-terminalen. Lad os forbinde terminalen med OKX-centralen og se på grænsefladen. C-Scalp er en professionel terminal til scalping på cryptocurrency-børser. Dens vigtigste fordele: høj hastighed, øjeblikkelig reaktion på markedsændringer, hvilket er særligt vigtigt for scalpers. Ansøgninger sendes med et enkelt klik. Analyseværktøjer, klynger, aftalefeed og tilbudsdiagrammer, der giver et detaljeret overblik over markedsaktivitet. Support til populære børser, Binance, Bybit, OKX, HTX og andre. Gratis at bruge. Terminalen leveres uden gebyr, hvilket gør den tilgængelig for handlende på ethvert niveau. Hvordan forbinder man? Trin for trin instruktioner. Trin 1. Opret eller log ind på en OKX-konto. Hvis du ikke har en konto, skal du registrere dig på den officielle hjemmeside. Trin 2. Opret API-nøgler på OKX-børsen. Gå til din konto, vælg din avatar i øverste højre hjørne og find sektionen API Management. Opret en ny API, for eksempel med navnet C-Scalp. Indstil handelstilladelse. Udfyld kodeordsfeltet. Bekræft oprettelsen af API-nøglen via e-mail eller tofaktor-godkendelse. Gem nøglerne, da du skal bruge dem til næste trin. Trin 3. Forbind C-Scalp til OKX. Åbn C-Scalp og gå til indstillingssektionen. Vælg OKX fra listen over understøttede udvekslinger, indtast API-nøglen og den hemmelige nøgle. Gem dine indstillinger og følg instruktionerne på skærmen for at bekræfte din forbindelse. Efter vellykket forbindelse til C-Scalp vises en grænseflade, der viser data fra OKX. Du vil kunne se prisdiagrammer, detaljerede og tilpasselige diagrammer med mulighed for at følge kryptovalutakursbevægelser på OKX i realtid. Ordrebøger. Visualisering af alle aktuelle ordrer med mulighed for øjeblikkeligt at reagere på ændringer. Klynger. Fodaftryk. Et værktøj til at analysere volumen og pris, der viser, hvor mange volumener der er passeret på hvert prisniveau. Du kan nu bruge C-Scalp til at udføre handler på OKX ved hjælp af alle tilgængelige skalperingsværktøjer. Du kan downloade terminalen gratis ved at bruge QR-koden eller linket i beskrivelsen.